Skovene fjerner CO2 fra atmosfæren og lagrer kulstoffet i de materialer, som samfundet bruger. Derfor er skovene et af de allerbedste virkemidler mod klimaforandringerne, og til med et af de billigste. Den driftsform, som vi i dag kender i skovbruget, er ensanderende monokulturer af nåletræer, især på mindre næringsrig jord. Den er sikker, den er gennemprøvet og en økonomisk rationel måde at drive skovene på. I en fremtid med et forandret klima, med hyppigere storme, med sommertørke og højere temperatur, er vi ikke sikre på, at det er den optimale måde at drive vores skove på. Derfor er projektet så vigtigt for at få vist, om en naturnær driftsform giver en større sikkerhed i vores skovdyrkning. Hvordan er de praktiske muligheder i den driftsform? Hvordan sikrer vi en høj kvalitet af det træ, vi producerer? Og frem for alt, hvordan er de økonomiske konsekvenser? I Naturstyrelsen har vi arbejdet med at indføre naturnær skovdrift de sidste 15-20 år. Det har vi gjort, fordi at vi kiggede efter et system, hvor vi kunne basere os mere på naturens egne virkemidler. Vi har jo brug for det her træ i fremtiden, også nåletræ, og det skal produceres stabilt og hurtigt. Og det er jo rigtig vigtigt i den situation, vi står i, hvor vi får klimaforandringer, hvor stormene bliver hyppigere, at vi så sikrer os, at vi får nogle stabile skove. Hvis vores nåletræskove skal blive mere stabile, end de har været hidtil, jamen så skal vi indblande nogle træarter, som er stabile. Det vil sige, at vi skal have nogle løvtræer med i det system, vi dyrker. Her står vi i en bevoksning af rødgræn og douglasgræn, som dels sår sig selv, og dels har vi været med til at plante nogle træarter ind, som i fremtiden skal være med til at give den her stabilitet. Og på den måde er det vores mål at nå meget stabile, højt producerende bevoksninger på lang sigt. I det her projekt, der er vi 20 partnere. Det er jo dels Naturstyrelsen, som har nogle erfaringer forvejen. Så har vi det Slesvig-Holstenske Statsskovbrug med, som har erfaringer, som rækker 30-40 år tilbage. Og så har vi en række forskellige skovaktører i Danmark, og det er jo dels Hedeselskabet, det er Skovdyrkerforeningerne, det er Dansk Skovforening og en række private, som er med og som interesserer sig for at finde ud af, om det her nye system, som er nyt i Danmark, er noget for de private skovejere at prøve at inddrage i deres fremtidige skovforvaltning. Institut for Geovidenskab og Naturforvaltning på Københavns Universitet er involveret i Life Forest Fit for Future-projektet. Det er vi, fordi vi har erfaring med at indsamle data om skove og skovforvaltning. Den viden, vi indsamler, den handler om alle de konverteringstiltag, der bliver lavet ude i skoven. Det er alle de tiltag, vi laver for at konvertere ensalderne skove, som den vi står i her i dag, til mere dynamiske og heterogene strukturer. Der er en masse usikkerhed forbundet for det for private skovejere, og vi samler altså viden ind om, hvad er det egentlig, man kan forvente af sin skov, når man omstiller den til naturen her i skovdriften. Al den viden, den publicerer vi i artikler, vi gør det i videnblade og i rapporter. Naturnær skovdrift giver anledning til nogle bevoksninger, som er mere komplekse og mere strukturrige, og de kan være svære at forvalte. Og det, vi forsøger at udvikle som del af LIFE-projektet, det er metoder, som den private skovejer kan bruge i forvaltning af sin nye naturnære skov. I en fremtid, hvor vi skal have flere skove og flere træprodukter, samtidig med, at klimaet ændrer sig, er det vigtigt, at vi får større grad af sikkerhed i vores skovdyrkning. Mere naturnære driftsformer er måske svaret på, hvordan vi opnår det. Og jeg glæder mig til at følge udviklingen og se resultatet af det arbejde. Tak fordi I så med. This video was produced with a contribution from the LIFE program of the European Union.